Hej og velkommen til Informer. Hvad er Informer? Vi er en forretning, der bygger op på et koncept, som skal hjælpe dig på vej mod en sundere livsstil. Hos Informa slår du nemlig 3 fluer med ét smæk. Det, der gør os unikke, er vores super lækre udvalg af andre armetøj. Proteiner, kosttilskud og træningstilbehør. Hos Informa har vi et kæmpe sortiment. Vi har blandt andet mærkerne fra Biotech, Cytec, Bodylab og meget mere. Her vil jeg præsentere hjertet af Informa. Her i vores unikke juicebar har vi lagt en masse energi og tid i at udarbejde et menukort efter vores helt egne opskrifter. Vi står klar til at tilbyde juice, smoothies og proteinshakes. Og hvis man har lyst til en kop kaffe i stedet for, står vores barista klar til at servere friskriftede kaffebønner fra Colombia. Informer holder åbent hus lørdag den 3. december fra 11 til 17. I denne anledning tilbyder vi en gratis valgfri drink for vores unikke menukort, samt en rundvisning af vores smukke butik. Der vil også være mulighed for at komme ned og få tips og tricks til din kost og din træning. Men vent, vi er ikke helt færdige. Med den her video, der lancerer vi nemlig en konkurrence med en præmie på 5.000 kroner. Alt du skal gøre, er at gå ind og like den her video, tag mindst 2 af dine venner og del den. Vi glæder os til at se dig, for vi offentliggør vinderen den 1. januar 2023. Vi ses den 3.